det er fordi, jeg på Roskilde Tekniske Skole har en gruppe elever og en gruppe lærere deltaget i et Martimeo-projekt, der skal hjælpe skolen med at forebygge fravær og frafald. Elever og lærere er blevet filmet i undervisningen, og lærerne er blevet filmet, når de holder møder. Sammen med en Martimeo-terapeut har de set klip for optagelserne og fået respons. Lærere og elever har hver især arbejdet med et problem, som de gerne vil blive bedre til at håndtere. Videooptagelserne fra skolens hverdag hjælper dem med at sætte fokus på grundlæggende elementer i det daglige samspil og kommunikation med hinanden. Efter hver optagelse har lærere og elever set uddrag af filmene, der har fokus på det, de skal øve sig på til den næste optagelse. Klippene, de ser, viser samspil, der fungerer og understøtter deres samarbejde. Martimeo-metoden har fokus på positive situationer, hvor lærere og elever er rollemodeller for sig selv og andre. På den måde støttes udvikling og kommunikation, der fremmer det relevante og konstruktive læringsmiljø. Det er en vigtig forudsætning for, at alle, uanset baggrund og faglig udgangspunkt, trives og får maksimal udbytte af undervisningen. Smid ned derved, og så har jeg faktisk et udlæg. Sådan. Jesper har som lærer brugt Martimeo til at få sit engagement og fokus tilbage, når han underviser. Min stakkels hoved startede stille. Jeg har jo, det var også et ting, jeg nævnte til den samtale, vi sidder og snakker om, hvordan får engagementet tilbage med undervisningen. Ja. Det er, at jeg har alle mulige andre ting kørende også. Det vil sige, at jeg er hele tiden på vej det næste sted. Jeg er hele tiden, og det er også derhjemme, det er ikke kun her, det er alle steder. Og det er faktisk et problem for mig. Jamen, så er se og vente jo et rigtigt. Jamen, det er nemlig. Det er, men det er virkelig et problem for mig. Det er, at jeg er hele tiden på vej. Ja. Jeg er aldrig der. Nej. Min kone siger altid, hvorfor nyder du ikke, hvor du er? Jamen, jeg vil gerne derhen. Ja. Og det samme her, det kan være, når jeg siger, okay, for at klare dem, så kan jeg gå videre til den næste. Ja. I stedet for at sige, nu klarer jeg dem, og sørger for, at de har det godt. Og så tager jeg den næste, og hvis der er tid til det, som mit hoved siger, at jeg gerne vil, så vil jeg tage den. Men det er virkelig noget, jeg arbejder med. Eller det er i hvert fald noget, jeg skal arbejde med. Ja. Det var rigtig godt. Ja. Jeg vidste egentlig godt, men nogle gange så skal der billede på. Ja. Fuld kontakt, ikke? Kenneth har som elev brugt Martimeo til at få mere overblik over og udbytte af undervisningen. Søger dine øjne. Jeg kan faktisk meget godt lide at se det der, fordi altså nogle gange, og jeg ved ikke om, altså nogle gange, så har jeg det med at distancere mig til lærerne. Nogle gange. Ja. Faktisk, men der ser det ud som om, det virker meget godt. Men så sidder jeg og tænker på... Ja. Pau har som elev brugt Martimeo til at blive bedre til at koncentrere sig under tavleundervisning. Det er pinligt, når jeg har lektier for, at jeg skal have lavet det, når jeg så ikke får det afleveret. Det er pinligt, men på den anden side, jeg har det også sådan lidt, hvis jeg er syg og har det dårligt, så gider jeg ikke komme i skole. Nej. Men vil det være det, og så også et meget godt signal at give sin lærer? Nej, når jeg selv ikke er syg, så har jeg ikke kunnet se. Nej, men netop ikke. Så derfor er det rigtig godt, du får sat ord på alt det der. Mm. Projektet er evalueret af professor Hanne Warming fra Roskilde Universitet. Før og efter projektet har lærere og elever deltaget i fokusgruppeinterview, som danner baggrund for Hanne Warmings evaluering og rapport om projektet. Jeg tænker, Martimeos rolle i forhold til at arbejde med fraværsproblematikken blandt andet er, at de får et andet syn på deres rolle, hver især elever og lærere i forhold til det. Og derudover også, at de hver især får nogle redskaber til at arbejde med den rolle. Troels har som lærer brugt Martimeo til at få eleverne til at deltage mere aktivt i undervisningen. Til at starte med brugte man det sådan naturligt, det der med at benævne, men nu bruger man det også som et redskab. Så man bedre siger, at man kan godt gøre det sådan derinde, det ved jeg. Men, ja, så får du klokket ind, hvor du kan... Ja. Altså, nu får man alligevel tænkt over mange af tingene, og man kan gøre det sådan samtidig med, at man sidder og har en dialog med eleverne. Ja. Og det var jo også det, der var den dag, hvor vi var oppe og snakke med de to herrer her. Ja. Og selvfølgelig også Peder, som der sidder derovre. Ja. Hvor det jo var også, at jeg havde overskud til at tænke over tingene i situationen og bruge dem. Og se, at effekten af dem, ikke? Og det kunne man så tydeligt se, Troels. Ja, ja, og jeg kan mærke det selv, jo ikke også. Så det er nu, det er sjovt. Ja. Ja, det er nu, det er sjovt. Lærerne oplever helt klart, at der er noget, der kan bruge, både i forhold til klasserumsledelse og i forhold til det pædagogiske. De siger, at det her det er meget mere pædagogisk, eller giver dem bedre pædagogiske redskaber end pædagogikum, fordi pædagogikum er så teoretisk, hvor de oplever, at de får nogle konkrete praktiske redskaber og får øje på, hvad det er, de selv gør. Eleverne oplever, at de har fået mere fokus på deres egen rolle, både i deres relation til deres kammerater, i deres relation til læreren, og i forhold til at få noget ud af den undervisning, de nu engang får på skolen. De er blevet mere aktive på en konstruktiv måde i deres egen læring og i samspillet med lærer.
Lærerne har brugt Matemeo til at få mere struktur og indhold i deres samarbejde om planlægning af undervisningen. Ja. Så de selv kan sætte de sikre for mange. Ja, og så gøre hele det der klar. Det tager måske en time eller halvanden, men en halvanden time, man godt kan bruge på noget andet, når der er eksamen. Ja, ja, ja. Og så er det, du flytter blikket over til Lens, og så får du respons derovre. Så det er, jo den måde at være i dialog med hinanden på under et møde, som er virkelig frugtbart, kan man sige. Det kommer der noget godt ud af. Men det er også dejligt at se her, nu siger du også, at vi giver tid til hinanden, når vi holder pauser, fordi ja. Det er jo lige nok det nogle af de ting, der mangler, når vi holder de store større møder, ja. Og dels vores teammøde måske. Ja. Fordi der tør man jo ikke at holde pause, fordi så kommer der alle mulige andre. Matemeo, det kan være med til at forebygge fravær og frafald, men sætter samtidig også fokus på, at der ikke er en klar sammenhæng mellem fravær og frafald, eller ikke behøver at være det. At et tilladt fravær eller en fleksibilitet omkring tilstedeværelsen, den kunne være med til måske at fastholde nogle elever, hvis man så samtidig kombinerer det med et meget anerkendende læringsmiljø, og hvor man så stiller krav, som de studerende kan honorere. Så hvis jeg fik fravær? Jamen det gjorde du. Ja. Men jeg så bare lige, at du skrev hjemmearbejdsdag, så tænkte jeg, okay. Der er god stemning, ikke? Ja. I får sat ord på det hele her, ikke? Ja, og en masse benævnelser af dig selv. Ja, det har været virkelig en øjenåbner for mig, det med at benævne sig selv. Ja. Fordi jeg aldrig har gjort. Nej. Aldrig nogensinde. Det er lige før, det blev rart at få undervisning. Ja. Og de har fået redskaber til at takle de besværligheder, de har personligt, og de har fået redskaber til at takle relationen til andre mennesker, og de siger selv, at de kan bruge det i mange forskellige sammenhænge, ikke bare på skolen. Det har også betydet, at de har fået mere mod på at fortsætte uddannelsen, hvor de før nogle gange har været ved at give op. Hvis jeg skulle tænke tilbage på da jeg virkelig overvejede at stoppe, hvis jeg endelig havde stoppet, så havde jeg mistet så meget. Altså, jamen. Jeg er kommet meget, meget længere ved bare at bide det sure æble, hvis man kan sige sådan, og så komme alt sammen hjælp over, hvis man har positive rammer, hvis man kan sige sådan her. Så jeg har en glad lærer, og jeg har en masse gode kammerater i klassen, og det hjælper jo alt sammen på det hele. Det handler også meget om motivation i det hele taget. Også hvis man ikke er særlig motiveret på sin uddannelse, gør det også, at man ikke har lyst til at komme. Ja. Men jeg tror også, at det har et eller andet at gøre med, at det er rigtig, rigtig let bare at sige, at skolen er noget lort, og eleverne er noget lort, og lærerne er noget lort, og så videre, og så bliver man bare hjemme. Ja. Så det handler også lidt om at sige, nu skal jeg ud der, og nu skal jeg bare afsted, og finde den der energi til at komme ud. Ikke? Ja. Og det har jeg jo fået via, for det første det her. Jeg kan også se, at jeg har fået mere liv, efter jeg begyndt at lægge lidt om på min hverdag. Så, men det hjælper helt sikkert. Det er godt. Det er jeg rigtig glad.